Afsnit 24. Julehej. Det havde været en lang og hektisk julemåned, talte de om, mens de fløj hjem i Alones UFO. De havde set en UFO, løst en masse julegåder, havde været tæt på at drukne i julepynt, Thea var forsvundet, Gabbycat var gået amok, og de havde lært Alone at kende. Willow kom pludselig i tanker om noget forfærdeligt. Hvad med Simba? Hvad med container og Siri? Spurgte Andrea. Det har vi helt glemt, udbrød Sander. Nej, bare rolig, brød Alone ind. Se her. Alone trykkede på en masse knapper på kontrolpanelet, hendes rumskib. Kalder Simba, sagde hun i en mikrofon. Lyden af Simba kom ud af højtalerne, mens et billedsignal kom frem. Simba sad i hans egen UFO med hjelm på og headset. I baggrunden sad Siri Cortana. De har brugt tiden fornuftigt, kan jeg tro. Sagde Alone stolt. De har. Nej, det må de selv fortælle. Sjøst, sagde søstrene Sos i kor. Alone grinede, mens hun drejede til venstre forbi Andromeda-galaksen. Inden de fik set sig om, landede Alone sikkert på stranden nær deres hjem. Tak for denne gang, råbte de i kor. Vi ses snart igen, svarede Alone. Børnene begyndte at gå hen mod byen. Kommer du ikke med, Willow? spurgte Isabel. I går bare. Jeg kommer om lidt. Willow gik ned langs stranden, som hun havde gjort den 1. december. Det var mørkt og stjerneklart. Ikke en vind rørte sig, mens hun gik igennem den julesne, der havde lagt sig, mens de havde været væk. Hendes sko knitrede mod sneen, og da hun kiggede op, så hun et stjerneskud skyde igennem himlen. Hun smilte, mens hun rakte ned i sin venstre lomme. Her samlede hun den lille babyhaj med julehuen op. Hun havde fundet den i juleuniverset, inden de rejste hjem og taget den med tilbage. Værsgo, sagde hun til den lille haj, mens hun lagde den forsigtigt ned i vandkanten. Den svømmede et par meter ud i vandet, før den vendte rundt og kiggede tilbage mod Willow, der stadigvæk sad på hug. Hun sværger den dag i dag, at den blinkede til hende med sit venstre øje, selvom vi alle ved, at den ikke har øjenlåg. Jeg glemmer dig aldrig, sagde hun, mens den svømmede ud i det fjerne. Jeg glemmer dig aldrig.